Jeg hedder Ida Ginsborg, og jeg sidder i vores afdeling for bæredygtige indkøb i Københavns Kommune. Og jeg er rigtig glad for at få lov til at få muligheden for at næsten at hilse på jer i dag. Og i hvert fald præsentere og fortælle lidt om, hvordan vi prøver at købe bæredygtigt ind i Københavns Kommune. Vi er jo, som Jakob også sagde, en stor indkøbsmuskel. Vi køber ind for omkring 8,2 milliarder kroner om året. Og med den volumen, kan man sige, der følger jo også en forpligtelse til at handle på en bæredygtig og klima- og miljømæssig fornuftig måde. Det er noget, som vores overborgmester også går op i, som I kan se på citatet. Og jeg vil sige, at det er i min enhed, det vi forsøger på, det er, at når der kommer politiske beslutninger, så prøver vi at operationalisere de her beslutninger om bæredygtighed ind i krav i udbud. Og det vil jeg komme nærmere ind på. Men jeg vil nok lige starte med at træde et skridt tilbage. Nu har jeg også lige lyttet til Mohammeds interessante oplæg, og der er jo helt sikkert et paradigmeskifte på vej. Når jeg sidder i min stol, som er offentlig indkøbsstolen, så ser vi absolut, at der sker noget. Der sker noget fra, at vi er gået fra at have fokus på regeloverholdelse til effektivisering, økonomisk effektivisering. Det har fyldt rigtig, rigtig meget de senere år. Det fylder stadig rigtig meget. Men bæredygtighed er simpelthen bare vundet indpas, og det fylder mere og mere. Jeg sidder i Center for Indkøb i økonomiforvaltningen, og jeg kan godt fortælle jer, at i vores direktion, der er bæredygtighed nu blevet en del af direktionens ugentlige møder. Så det fylder. Og det er ikke bare hos os, det fylder i Københavns Kommune. Nu har jeg taget nogle citater med, men i virkeligheden så vil jeg gerne med de citater vise jer, at det her det er noget, der faktisk er på spil, også rundt omkring i det danske land. Vi snakker DI, vi snakker Dansk Erhverv, vi snakker KL og mange flere, som faktisk er begyndt at skrive strategier og have ambitioner omkring, hvordan offentlig indkøb skal være med til at reducere CO2-udslippet fremadrettet. Så det er det fylder rigtig meget, og det synes jeg at det er klart, men i hvert fald det seneste år. Alle de citater jeg har med her, som I kan læse, de er faktisk fra det seneste år, og nogle af de her strategier er ganske ambitiøse. Nu vil jeg så prøve at dykke lidt ned i, hvad det er, vi sidder med hos os i Københavns Kommune. Vi har de her indsatser i bæredygtige indkøb, og jeg har listet en række af dem her. Men for at fortælle jer lidt om, hvor det er, jeg kommer fra, så kan man sige, at jeg sidder til daglig og rådgiver vores udbudsjurister, når de sidder med konkrete udbud i, hvordan der skal være bæredygtighedskrav inde i de udbud. Vi har et grønt opslagsværk. Det er egentlig til vores medarbejdere, men faktisk ligger det, og jeg går ud fra, at I får slidepakken efter mødet her, der bliver nikket. Jeg har lagt et link ind, for i virkeligheden er det her grønne opslagsværk et offentligt tilgængeligt dokument, som vi opdaterer løbende, hver gang der kommer nye krav, som man som leverandør faktisk vil kunne gå ind og læse, hvis man har med transport at gøre, hvis man har med miljømærkede produkter at gøre, hvis man har med fødevarer, emballage, så vil man faktisk kunne gå ind og slå op her og se, hvad for krav vi sætter i Københavns Kommune. Så har vi et andet punkt, jeg vil komme ind på. Det er krav til grønne køretøjer. Det vil jeg fortælle jer mere om i lige om lidt. Så jeg springer let hen over det. Men derudover så har vi også krav til, vi har en miljømærkepolitik politisk besluttet igen i 2017, om at vi vil have flere miljømærkede produkter. Det prøver jeg at implementere i vores udbud. Vi arbejder i pilotprojekter, der hvor det ikke er muligt at sætte specifikke krav. Det gør vi blandt andet på cirkulære tekstiler. Og så har vi en del andre områder. Men nu vil jeg fokusere lidt på to af dem. Det er krav til grønne køretøjer, og så har jeg lidt om fossil- og emissionsfri arbejdsmaskiner. Nå, i Københavns Kommune, der har vi en rigtig, rigtig meget varelevering. Der bliver kørt mange biler rundt. Faktisk noget, der svarer til 112 gange rundt om jorden, hvis man tæller et årligt.
Og det har borgerrepræsentationen taget ret alvorligt, og i 2019 besluttede de faktisk at skærpe kravene i relevante udbud til grønne køretøjer. Og nu sidder der nok nogen derude, og jeg har lagt mærke til i dag, at grønne køretøjer er blevet defineret primært som el. Men hos os, der definerer vi altså grønne køretøjer som noget, der kører på både el, biogas, brint, plug-in hybrid og også cykler for den sags skyld. Men det er den måde, vi definerer grønne køretøjer på, og det har så været op til min afdeling at finde ud af, okay, vi skal have skærpet krav til køretøjer, hvordan gør vi det, og hvor kan vi gøre det henne? De her to grafer, de viser to forskellige udbud, fordi det, der skete efter at den politiske beslutning blev vedtaget, det var, at vi satte os ned og kiggede på, hvilke udbud har transport som en del af udbuddet. Det var elektrikerydelser, det var vinduespolering, og det var låseservice. Og så snakkede vi med hinanden, og allervigtigst så havde vi en markedsdialog med vores leverandører og andre potentielle leverandører om, hvor er I henne lige nu? Fordi noget af det, som jeg også lagde mærke til, Mohammed sagde, det er, at vi skal have den her erfaringsudveksling, vi skal vidensdele. Vi kan ikke gå ud og sætte krav til vores leverandører, hvis de ikke kan levere, fordi så får vi ingen tilbud, og der er ingen, der er glade. Så det er rigtig, rigtig væsentligt for os, at vi har en dialog, og faktisk dialogen på de her udbud var over mange dage med forskellige leverandører, for at finde ud af, at markedet jo er forskelligt, og vi er forskellige steder henne. Det resulterede også i de to grafer, I kan se, at på vinduespolering, der var man ikke så langt fremme i markedet, så der besluttede vi, at vi skulle sætte krav til grønne køretøjer, som startede på 20% og gik op på 80%. Så havde vi vores elektrikerydelser, og det giver måske meget god mening, at de allerede var lidt længere fremme, og sagde, at vi har faktisk allerede en masse grønne køretøjer i vores bilpark, i vores flåde, som vi gerne vil stille til rådighed. Så derfor vil vi gerne allerede nu starte på 50%. I vores udbud, i vores tilbud til os. Så på den måde, for at vise jer, at det er nogle krav, som er foranderlige, og som på en eller anden måde også altid skal forholde sig til det enkelte udbud, og til markedet og til leverandørerne. Så vil jeg sige en lille smule om emissionsfri og fossilfri arbejdsmaskiner. Og i virkeligheden har jeg kun taget det her med for at fortælle jer, at der også findes alternative måder at sætte krav på. Ligesom jeg nævnte omkring cirkulære tekstiler, så fossilfri og emissionsfri arbejdsmaskiner er ikke noget, hvor vi er et sted lige nu, hvor vi kan sætte deciderede krav. Det er simpelthen en anden måde at sætte kriterier op på. Så det vi har gjort, det er, at vi sidder med i et forum, der hedder Forum for Fossilfri og Emissionsfri Arbejdsmaskiner, og det samler faktisk både private entreprenører, maskinudlejere og os som offentlige indkøbere i en markedsudvikling, og sammen prøver vi at sætte en række kriterier, og det er så specifikt blevet til 11 pilotprojekter, som I kan se på næste slide her, rundt omkring i København, hvor vi har fossilfri og emissionsfri byggepladser. Og det er selvfølgelig med henblik på, at vi senere hen vil være i stand til at sætte specifikke krav, men for at vise, at vi også er i stand til at lave andre slags kriterieopstillinger. Jeg er færdig med min præsentation, og hvis der er spørgsmål, så er I meget velkomne. Jeg har også indsat et link til vores hjemmeside nederst her på den slide, som I kan tilgå via, når I får slidepakken, så I kan kigge mere på, hvad det er for nogle projekter, vi arbejder med i Københavns Kommune. Men ellers så vil jeg sige tak for ordet, og held og lykke med jeres videre klimarejse herfra.